Jakob, det du har leveret og serveret her i aften, det har været virkelig sublimt og fantastisk. Jeg var lidt skeptisk. Jeg tænkte lidt, hvad er nu det for noget? Men ved du hvad, alle mine bekymringer og mine tanker, de er gjort fuldstændig skamme. Du har virkelig serveret en helt uovertruffen oplevelse. Hvad for en af mine 5 serveringer kunne du bedst lide? Jamen, jeg var nok mest overrasket over torsken, vil jeg sige. Torsken? Ja, med kirsebærne. Det er jo ikke ting, man sådan lige forbinder. Torsk og kirsebær. Jeg synes virkelig, det var fantastisk. Men uanset hvad, de andre serveringer, du har haft, det har været fuldstændig outstanding. Jeg har jo en fortid i fødevarebranchen, hvor det er sådan, at man går lidt op i råvarerne, og man går lidt op i, hvor kommer det fra, og det var virkelig sublimt. Stor ros til dig. Tak for en super god servering. Det var fantastisk.